Hey venner, velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er simpelthen tilbage med endnu en vlog. Vi starter lidt smule senere, end jeg plejer. Klokken er faktisk ved at være 12, og jeg har bare siddet og arbejdet i formiddags. Og tænkte egentlig ikke, det var super spændende at tage jer med. Men jeg har vlogget mega meget på det sidste, og håber virkelig, I har nydt det. Jeg prøver i hvert fald at vlogge og filme lige så snart jeg kan, fordi jeg har sindssygt travlt for tiden. Så jeg håber inderligt, at I vil nyde den her vlog. Jeg har nogle pakker, der jeg skal hente. Jeg tænker også, at jeg skal op og handle. Jeg skal ned i kælderen med nogle ting. Der kommer til at ske en masse ting. Jeg ved simpelthen ikke, hvad de laver, men de er i gang med at lave noget ude i min gård lige pt. Derfor så larmer det mega meget, og det er super irriterende. Også fordi jeg ikke fatter, hvad det er, de egentlig har gang i. Jeg føler lidt, at de har ligget nogle sten forkert, og nu er de i gang med at tage dem alle sammen op for at lave nye. Men jeg skal ikke gøre mig klog på det. Noget jeg faktisk tænker, jeg vil starte med i dag, det er, at jeg skal have ryddet op i det her rod. Jeg ved ikke, om det er tredje gang, jeg har nævnt, at den der pantpose stadig ikke er kommet ned. Men det er den ikke, og jeg vil så gerne gøre det i dag. Men i min corona-vlog, der ryddede jeg op i mit tøjskab, og det står også stadig op. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så doven til at gå ned med mine ting i kælderen. Eller det burde jeg jo godt vide, hvorfor. Men det er en virkelig, virkelig nederen grund til det, fordi der roder bare sindssygt meget ned i mit kælderrum. Fordi jeg ærligt talt har rigtig mange papkasser med ting, jeg skal have solgt. Og det fylder bare mega meget, og jeg bliver ved med at proppe mere derned. Det er virkelig uoverskueligt dernede. Det er meget, meget... Jeg kan ikke. Det er en rigtig dårlig undskyldning. Desværre. Men jeg skal altså ned med den der pose, magasinposen, skoene. Alt det her skal bare væk. Rod på rod på rod. Fordi jeg har faktisk ret pænt i min lejlighed lige pt. Jeg roder ikke super meget, men jeg samler bare alt roden herude. Så jeg burde bare lige tage 20 minutter og gå ned med alt det her. Så det skal jeg gøre. Det skal jeg simpelthen gøre. Og det er lige nu. Det, der er så rigtig irriterende ved det her kælderrum, det er jo også, at de her stole står i vejen til at komme ind, så dem skal man have ud og ind hver gang. Og det er egentlig fordi, at de normalt står derinde. Men som I kan se, så står der 6 flyttekasser plus den der med ting, der kan sælges. Så er de i gang igen. Tænker, at jeg vil gå op og handle. Jeg har nogle få ting, jeg sådan mangler, og noget, jeg mangler til min aftensmad, jeg skal have i dag. Og det er faktisk ret lækkert vejr udenfor. Solen skinner i hvert fald. Så jeg tænker lidt, at det vil være meget lækkert at få gået derop, og så tage hjem bagefter og spise noget frokost. Det er lige gået op for mig, at jeg i dag har 2 items på, som jeg har købt i min seneste video, hvor jeg køber min følgers genbrugsitem. Jeg har tasken. Den har jeg været så mega glad for. Altså, det er helt ubeskriveligt. Jeg har brugt den mega overdrevet meget. Og den trøje, jeg har indenunder, er faktisk også fra en. Det synes jeg faktisk er ret fedt. Fed tanke, der lige gik op for mig nu. Jeg elsker at købe genbrug, og jeg elsker, at jeg har købt genbrug derude for folk, der følger med. Og faktisk er glad for det. Så har det fået et nyt godt liv. Nøgler, telefon, vente, see you. Hjemme igen. Lige gået en lille tur på knap 5 km, og nu skal jeg altså have noget frokost, for jeg er mega sulten. Og så skal jeg lige have sat alt det her ind i køleskabet. Heldigvis har jeg sådan noget pastasalat, som jeg lavede i går, som jeg faktisk bare tænker at spise. Jeg kommer lige til at sætte mig og svare på nogle mails og så videre, imens at jeg spiser min frokost. Og så tænker jeg faktisk måske, at jeg skal hente nogle pakker bagefter. Det skal jeg lige se på. Jeg ville i hvert fald rigtig godt have hentet en pakke. En speciel pakke.
Nå venner, jeg har simpelthen lige været ned og hente den pakke, jeg snakkede om. Det her har jeg glædet mig mega meget til. Der var nemlig en af mine følgere derude, der tippede mig om, at Easy har lavet sådan en lykkepose. Lykkepakke. Og sådan en har jeg købt. Jeg synes, det var ret spændende at se, hvad man kunne få i den. Så jeg tænker faktisk, at jeg vil unboxe den her video. Men før jeg unboxer pakken, så tænker jeg faktisk, at jeg lige vil lave sådan en lille snack. Something, something. Jeg har i hvert fald lyst til at prøve at smage den her, som jeg har fået i gave af Muscle House. Jeg har nemlig et samarbejde med dem. Og det er egentlig deres, jeg tror det er wispy, proteinpulver, som er med chokolade hasselnød. Og det er mange år siden, jeg har smagt proteinpulver, og jeg har bare altid sagt, at det er ikke mig. Men jeg har virkelig lyst til at smage det her, fordi jeg har hørt, at det skulle være ret lækkert. Så det har jeg i hvert fald lige lyst til at smage. Der er vist tre varianter derinde, og det er meget fint, at jeg fik sådan nogle små prøver med, så jeg havde mulighed for at prøve at smage dem. Åh, det dufter vildt. Shake! Altså, det dufter sindssygt. Jeg tror faktisk, jeg har proppet for meget vand i. Jeg har proppet alt for meget vand i. Men det er ikke dårligt. It's not bad. Jeg kan heller ikke finde ud af sådan noget. Deciliter. Milliliter. Jeg har faktisk ikke noget imod, at den er sådan lidt tynd. Det smager faktisk godt. I like it. I like it very much. Nå, så har jeg altså lige sat mig herind for at unboxe den her pakke. Det skal lige siges, at det ikke er reklame eller noget. Jeg har fuldstændig selv betalt den. Jeg tænkte bare, at det kunne være ret sjovt. Det er vist noget med, at I så begynder at lave sådan en månedlig lykkepose. Jeg har givet 250 kroner for den, og der står, at der er en værdi af 500 kroner. Plus, at jeg fik fri fragt. Den ser sådan her ud, så det er ikke fordi, den er sådan overdrevet stor, men den er ret heavy, så jeg glæder mig ret meget. Og til dem, der måske ikke ved, hvad Isis er, så er det jo et mærke, som sælger produkter uden tilsat sukker. De sælges i forskellige supermarkeder, og så sælges det altså også online på deres side. Jeg har også lavet en video, hvor jeg kun spiste Isis en hel dag, og jeg har faktisk været ret stor fan af mange af deres produkter. Okay. Altid en Isis til dig. Mange tak, fordi du valgte at købe os Isis. Vi håber, at den her pakke kommer godt fra, hvor du får fornøjelse med produkterne. Bla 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 bla. Jeg kan lige vise jer, at min kasse ser sådan her ud ved første øjekast. Og der ligger i hvert fald noget, jeg ved, jeg kan lide. Det er de her karameller med jordbærsmag. Uden tilsat sukker, færre kalorier. Faktisk mega gode, de her karameller. Jeg har spist ret mange af dem. Den kan jeg godt lide. De er ret gode som sådan en lille snack. Det her er jeg lidt mere spændt på, fordi det er helt sikkert noget syltetøj af en art. Det er chutney, æble og ingefær. Hvad må man bruge det til? Der er også en, jeg tror det er det chili mayo. Det håber jeg da lidt, det er i hvert fald. Det kunne jeg godt bruge. Ja, chili mayo. Jeg elsker chili mayo. Den er faktisk rigtig god, den er fra Isis. Og den sidste her må være noget syltetøj. Er det ikke det? Ah, hyben syltetøj. Jeg er faktisk ikke den største syltetøjspige. Faktisk, lad mig lige omformulere den. Jeg spiser faktisk ikke syltetøj. Er der noget rugbrødschutney? Er det sådan noget til morgenmad? Det er til dig, der er vildt med knæsende sprød, ristet rugbrød og ristet havreflager. Okay, det er sådan noget morgenmads topping. Jeg er ikke typen, der spiser så meget morgenmad med mælk. Der er tre forskellige bar i. Der er en cappuccino. Den har jeg faktisk ikke smagt. Der er en peanut. Den kan jeg godt lide. Og så er der en trøffel, dadler og marcipan lakrids. Den har heller ikke smagt, så det bliver spændende. Så ligger der den her Foodie Mints, som er spicy mango flavor. Dem har jeg faktisk smagt før, og jeg var ikke super imponeret eller vild med dem. Så det er nok ikke noget, jeg kommer til at bruge. Ha! Så er der simpelthen en bog med Gustav. Og det er ret sjovt, fordi jeg har lige i morges hørt Christian Fuldendorfs podcast, hvor Gustav er med. Grineren fat til Fabulous sommerslang. Okay, det har nogle opskrifter i. Det er ret fedt. Det er nok sådan, ej, banankage. Ah, så er der måske med Isis produkter. That's nice. Avocado fritter. Okay, det er ret fedt. Det er ret fint. Jeg kan godt lide opskrifterne. Det sidste der i er det her. Det tror jeg er sådan en, et net. Sådan et, ikke et net. Det man tager på ryggen. Ja, sådan en her. Sådan en. Jeg ved ikke, hvad sådan en her hedder. Jeg minder mig lidt om, da jeg gik i folkeskole, da jeg havde idræt. Det var faktisk det, der var i. Jeg føler mig faktisk lidt skuffet, hvis jeg skal være helt ærlig. Med Gustavs bog, så var det faktisk det her, der er i. Det synes jeg faktisk ikke er super meget forhold til, at du skulle have en værdi af 500 kroner. Jeg er ret sikker på, at sådan en pakke som den her koster omkring 20-30 kroner, så det løber også hurtigt op. Hvis vi bare siger 2, 4, 6, 8, 10, der får 100 kroner, ikke? Altså i mit hoved vil der være for måske 200 kroner her, så jeg kan ikke se helt, hvor de 500 er. Men ærligt talt, det er jo bare min ærlige mening. Isis er jo ikke det billigste, så det kan også godt ryge op i mange penge. Men jeg er måske lidt skuffet, også fordi de her er fede, og chili mayo, den er også rimelig hugt på.
på. Så jeg kan også rigtig godt lide deres bar. Men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg synes om resten. Det er jo også en smagssag. Så jeg ville ikke tænke, at det var sådan en, jeg virkelig havde lyst til at købe igen. Så skulle det kun være for at se, om den var bedre. Men ellers så er jeg faktisk ikke særlig imponeret. Øv. Men ja, man kan jo ikke vinde hver gang, så nu tænker jeg faktisk lige at få rullet alt det op. Jeg lige svinet her. Jeg skal altså lige clear det her bord, så det er lidt pænere at se på. Så det er altså blevet noget tid senere, og jeg har simpelthen lige lavet noget aftensmad. Og noget saftevand. Jeg har faktisk bare lavet 2 burger med pulled chicken og coleslaw. Jeg har en sygeste prop i øret, så jeg kan ikke rigtig høre, om jeg snakker højt. Jeg elsker sådan noget pulled pork, men har prøvet at købe den med chicken, for at se, om den kunne noget. Jeg føler faktisk, den er ret lækker. Jeg kan bare ikke finde, om den er en smule tør. Men det smager godt. Det er lækkert. Godmorgen. Det er en ny dag. Dagen i går sluttede lidt brat. Jeg filmede faktisk ikke mere efter min aftensmad. Og det var faktisk fordi, der skete ikke rigtig noget spændende. Jeg sad bare ved computeren, så jeg noget film, og så gik jeg i seng. Så jeg tænkte egentlig at køre vloggen en lille smule videre i dag. Klokken den er lige nu lidt over 8. Jeg satte mig for computeren. Jeg har lavet 2 stykker brød til morgenmad. En kop te. Jeg synes, jeg er lidt snot i dag. Lidt irriterende. Og jeg tænkte egentlig bare lige, at jeg vil sidde og arbejde lidt igen. Der er nemlig ikke længe til, at jeg skal aflevere eksamen, så jeg har sådan lidt fokus på det lige nu. Men jeg tænkte egentlig, at det var meget hyggeligt at vlogge endnu en dag. Jeg er lidt træt i dag. Jeg er også lidt irriterende. Jeg er så mega træt af den der pandpose, at det simpelthen ikke kan beskrives med ord. Det er det samme show og show om igen, fordi jeg er typen, der ikke gider at gå ned med en lille pose pant. Det kan overhovedet ikke betale sig. Men når den er blevet så stor som det her, så gider jeg heller ikke at gå ned med det. Men altså nu, det skal gøres. Det skal gøres nu. Jeg kan bare grine, hvis I har lyst til at lægge en kommentar lige ned under og fortælle mig, hvor mange penge I tror, der befinder sig i den her pose. Man kan sige, at den er helt fyldt. Det kunne være ret grinerende at se. Altså jeg tror, vi er over 100 kroner. Det er mit bud. 120 måske. Den er sgu lidt svær. 128 kroner. Det bliver mit bud. Ej, er der mere? Er der mere? Jeg ved det sgu ikke helt. Jeg tænkte faktisk lige, at jeg vil vise jer nogle nyheder inden for Fashion by Strand, fordi de har sendt mig en masse lækre items. Det er jo sådan, at I kan få 10% inden på Fashion by Strands hjemmeside. Det gælder altså hele hjemmesiden, også udsalget. Og de har bare så hjernedødt mange lækre mærker. Hvis I så min vlog, hvor jeg havde corona, så viste jeg faktisk denne her mega smukke kjole, som har sådan en lilla metallisk farve, jeg synes er så sindssygt flot. Jeg var simpelthen så forelsket den her kjole, der åbnede den. Jeg synes, den var så mega fin. Det endte faktisk med at være den her kjole, jeg havde på til min bedste venindes barnedåb. Og jeg var mega tilfreds. Jeg synes simpelthen, den sad så sindssygt godt. Det kan ikke beskrives, hvor meget jeg elsker den her kjole. Og nu har den bare et helt særligt minde. Og det kan jeg super godt lide. Jeg tror bare, jeg synes, farven er så fin. Jeg kan godt lide, den er sådan lidt metallisk. Det er bare lige mig. Jeg elsker jo alt, der har med farvet at gøre. Så den her er jeg simpelthen så glad for. Det er så fedt, at jeg lige har siddet og sagt, at jeg elsker farver, fordi den her jakke
er sindssyg. Det her, det er altså en jakke inden for Global Funk. Global Funk laver sindssygt mange fede udendørs items. Det her, det er en jakke, som har den flotteste grønne farve. Hvis man ikke er til det her farvede univers, så har de altså også rigtig mange sådan neutrale farver, som hvid og sort og beige. Men jeg synes jo, det her det er fantastisk. Det er jo lige mig. Jeg elsker farven. Jeg elsker de her mega store lommer. Jeg har faktisk ikke brugt den endnu, men jeg synes også, det har været sådan lige lidt for koldt til at have sådan en her på. Men den er jo bare perfekt, den her jakke. Den er så fin. Ja, det er faktisk en ekstra small, og jeg synes faktisk, den er sådan rimelig oversized. Det kan jeg godt lide. Jeg er jo bare, altså, jeg elsker jo det her. Noget andet Global Funk er så god til, det er altså at lave flyverdragter. Hvis I følger mig på Instagram, så ved I, at jeg ejer en flyverdragt indenfor. Fra dem. Og det er min første flyverdragt, jeg nogensinde sådan, har haft, når jeg er blevet voksen. Og jeg elsker den. Altså, jeg lever i den, og jeg har brugt den så sindssygt meget i de kolde måneder. Det har virkelig været en kæmpe, kæmpe favorit. Jeg har min i helt skrigende lyserød, som jeg jo godt kan lide. Men hvis man ikke er til det, så har de rigtig mange farver. De har for eksempel denne her, som er stadigvæk med noget farvet pink herop. Men så er den faktisk en mega sådan, fin armegrøn. Og det kan jeg faktisk sindssygt godt lide. Den er lidt mere sådan neutral, end den jeg ejer. Men samtidig med det, så synes jeg faktisk ikke, den er for meget. Inden på Fashion Bar Strand, der kører de faktisk rigtig tit med nogle gode tilbud på Global Funk. Deroveni kan jeg altså få 10% med min kode. Og det er altså virkelig gode penge at spare. Især hvis man skal have noget udendørs varmt tøj. Og til dem, der spørger, så bruger jeg altså min flyverdragt i en small. Jeg kunne sagtens bruge en medium, bare for at have lidt mere plads til at have noget mere indenunder. Men jeg har det altså så skide varmt i en flyverdragt, så jeg har ikke brug for, at den skal være mere oversize. Men jeg bruger faktisk bare min helt normale størrelse i sådan en overdel, og så har de altså også bare nogle fine lommer, og altså, jeg elsker flyverdragter. Jeg forstår ikke folk, der ikke har en. Jeg forstår det ikke. Jeg tænker, hvis man er fast seer på min kanal, så ved man godt, at jeg elsker sådan at have mesh-trøjer indenunder en t-shirt. Den her ville faktisk have været mega fin til her indenunder den her, bare for man lige kunne se kraven. Den er fra Vila. Som sagt, så har de en masse forskellige mærker inde på Fashion by Strand. Jeg elsker mesh-trøjer, og så har den sådan den fineste kant herop. Den er mega lækker kvalitet, og så er den bare sindssygt billig. Altså sådan, den er virkelig, virkelig fin, den her. Det er lige mig. Plus samtidig med det, så kan jeg rigtig godt lide at have sådan nogle indenunder kjoler. I det try-on, jeg har lavet, der har jeg faktisk parret den op med den her kjole. Jeg er jo ikke den største sådan kjolepige, men hvis jeg har kjoler på, så er det faktisk sådan nogle som de her, hvor jeg for eksempel har et sæt indenunder, eller en mest trøje. Det er meget sjældent, at jeg er ikke så glad for at vise min arm. Flot måde at sige det på, Mia. Men den her er bare meget, meget basic, men jeg kan godt lide det, fordi så har jeg muligheden for at style den lidt federe indunder. Jeg har den her i en small, og den passer perfekt. Det er mega nice, at den har lommer. Det kan jeg jo virkelig, virkelig godt lide. Jeg hader, når ting ikke har lommer. Ikke fordi alt skal have en lomme. Men det er meget smart, især hvis man sådan har sin telefon eller et eller andet med rundt, så har man den i sin lomme. Så den her er altså mega, mega fin og til en mega god pris inde på hjemmesiden. Men hvis man er ligesom mig og godt kan lide det, der er lidt mere sådan farverigt, så har de faktisk også sådan en som denne her, som er en grøn, lækker satan. Jeg har set så mange måder at style den her på. Der er nogen, der har den lukket, der er nogen, der har den åben. Jeg synes jo, farven er genial. Den matcher så godt den grønne jakke, som jeg havde før. Det var også noget, jeg ville elske at have på sammen. Det er simpelthen så sindssygt fedt. Og så bare med noget sort et eller andet indunder, så det ikke bliver for meget. Jeg vil ønske, at jeg havde et par orange bukser til det her. Det vil være... Altså, jeg vil føle mig som en gulerod, men jeg kan godt lide tanken om at gøre det. Jeg synes simpelthen, den er så fin. Den har en så flot grøn farve, og så har den sådan nogle rigtig flotte perler som knapper. Nogle af mine absolut yndlingsmærker, som jeg faktisk har fundet frem til for under et år siden, er alle sammen inde på Fashion by Strands hjemmeside. Og det er både sådan noget som Neo Noir, jeg synes, de laver så mange fine ting. Og så har jeg virkelig fået øjnene op for hunkøn. Hvis man ikke kender hunkøn, så bliver man simpelthen nødt til at tjekke dem ud. Især hvis man er typen ligesom mig, der elsker farverige ting. De har lavet en helt ny kollektion, som er så skide pæn. De har en lille butik på en sidegrinde på strøget, som er simpelthen noget af det hyggeligste. Det var faktisk et sted, jeg ville ønske, at jeg kunne arbejde. Altså, for altid. Bare for at kigge på det tøj. Men de sælger også hunkøn inde på Fashion by Strands hjemmeside. Ikke hele kollektion, men nogle små favoritter, og det synes jeg er så fedt. Det er så nice. Men det item, som jeg har valgt den her gang, er en kjole i den fedeste farve. De har faktisk også den her i et sæt. Problemet er, at jeg ejer bare så mange sæt, så jeg er simpelthen lidt i tvivl om... Ej, jeg bliver simpelthen nødt til at købe det, gør jeg ikke? Ej, det er så fedt. Ej, jeg sidder og tænker på det nu. Det er så fucking fedt. Men altså, jeg har valgt en kjole, og det har jeg, fordi at jeg synes, den her er så mega fin. Jeg havde faktisk også overvejet at tage den her på til barnedåben, men jeg endte i den anden. Men den er egentlig bare sådan en lang, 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 lang kjole i regnbuens farver, vil jeg ærligt godt sige. Den er så smuk, altså...
hvis jeg kunne leve i det her, så ville mit liv være fuldendt. Altså prøv at se det her, det er art. Jeg elsker hundkøn. Det er lagt sådan, jeg elsker et mærke så meget, som jeg elsker hundkøn. Det er så pissefedt. Men som sagt, så kan I spare 10% derinde. Jeg vil lige linke et link til de ting, jeg har valgt den her omgang lige ned under. Men status på mit liv er faktisk, at jeg har lagt nogle sets frem her. Jeg står også i et sæt lige nu, fordi jeg tænkte, at jeg vil lave en reel til Instagram med min top 5 favoritsæt, jeg ejer lige nu. Jeg vil så gerne blive bedre til at lave Instagram reels, for jeg synes simpelthen, det er så fedt. Så jeg tænker faktisk, at jeg vil bruge noget tid på. Det plejer at tage lidt længere tid, end man lige forventer. Men det kommer nok til at få noget tid på. Og så skal jeg bare lige have overført en masse klip fra det her kamera og fra den her vlog. Og tidligere på dagen, der filmede jeg faktisk en video til min second channel, hvor jeg spillede Sims. Så den skal jeg også lige have overført over og lige sådan har gjort nogle praktiske ting, fordi jeg skal faktisk gå og spise i aften med min familie. Og det skal jeg faktisk af en rigtig sad grund. Vi har nemlig sådan en tradition i min familie, at den dato... hvordan skal jeg sige det her? Okay, forfra. Dagen i dag, hvor jeg filmer den her video, det er dagen, hvor min mormor altså gik bort for 3 år siden. Vi har sådan en tradition, eller vi har lavet en tradition sammen, at hver gang, eller hvert år på fødselsdagen og den dag, de gik bort, både min mormor og morfar, der tager vi simpelthen ud og spiser sammen. Og det er jo en god måde, vi bliver bragt sammen på, men det er jo altid sådan lidt, det er sådan lidt en sad dag på en eller anden måde, fordi at det er jo ikke sjovt at miste nogen overhovedet. Så det skal jeg til aften, når jeg overvejer lidt faktisk at gå ind til København, fordi at jeg kunne måske godt bruge sådan en lille gåtur og høre noget podcast og tænke over livet. Derfor tænker jeg, det er meget fint at få lavet en masse praktiske ting, inden jeg skal afsted. Og så går jeg jo nok en time før, vi skal mødes. Det var sådan min plan, hvis det ikke kan finde på at regne. Det håber jeg ikke. Det tror jeg ikke. Men altså, you never know in Denmark. Men ja, jeg glæder mig lidt til at se dem alle sammen. Det bliver rigtig hyggeligt, men det er jo sådan en lidt, det er sgu en underlig dag. 2000 years later. Som I måske ikke kan fornemme, så er klokken blevet rigtig mange. Jeg er på vej i seng, og jeg tænker faktisk at sige see you. Ej, jeg tænker selvfølgelig at slutte den her vlog af. Jeg havde faktisk ikke tænkt, at min vlog ville slutte så brat. Men jeg tror bare lidt, at jeg fik sådan en... Jeg skal egentlig bare hygge min familie, og det er det, der betyder mest. Så derfor så valgte jeg faktisk bevidst ikke at tage mit kamera med, da jeg gik. Og det var faktisk bare det, jeg følte, så derfor så gjorde jeg det altså ikke. Men tusind tak, fordi I har set med i den her video. Det har gjort mig sindssygt glad. Hvis du har set til ende lige nu, så gå ned og læg den her emoji. Ellers så kan du altid følge mig ind på Instagram for endnu mere mig. Ellers så ses vi altså bare i mit næste video. Hej hej!